Hej og velkommen til den her video her, hvor jeg skal snakke lidt om vektorfunktioner og jeg skal snakke lidt om, hvornår de her vektorfunktioners parametrekurve, de sker de forskellige akser. at der er to. Det er opgaver, som knytter sig til skriftlig eksamen i matematik A-niveau og på STX og arket her kan downloades via linket i beskrivelsen i bunden af den her video. Vi skulle som sagt kigge på skæringspunkter, og en af kriterierne for det, det er, at vi har givet en eller anden form for vektorfunktion, eller stedvektor. Og, øh, og det vi så kan gøre, det er, at vi kan sige, at skæringspunkterne mellem parametrekurven for vektorfunktionen her, og koordinatsystemets akser, det kan vi finde ved, hvis vi spørger om, hvornår y er 0, så er det der, hvor den sker, x-aksen. Og øh, det kan man jo gøre ved at så sætte den her, Funktion ind. altså y-koordinatfunktionen ind i solve og så finde ud af, hvornår er den 0. Så får vi to løsninger. De her to løsninger er ikke koordinatsættende. Det er derimod t-værdierne, altså de t-værdier, hvor, øh, hvor x-værdien er 0. Så det kan vi så sætte ind for at få koordinatsættet til skæringspunktet, så tager vi så den t-værdi og sætter ind i øh, vektorfunktionen her, og det er så det, vi gør her og her. Det, man skal være meget opmærksom på, det er, at Øh, y-koordinat-værdien øh, skulle meget gerne give 0 her, eller så har man lavet en eller anden form for fejl i sin afskrift af forskellige øh, koordinatfunktioner og Så videre. Så, så når man finder et skæringspunkt for en akse, om det er x- eller y-aksen, så skal den ene af koordinaterne selvfølgelig være 0, ellers så er det ikke et skæringspunkt med en, med en øh, akse i et koordinatsystem. Og øh, jeg sætter den anden værdi ind og får det samme. Så det vil sige, min mine skæringspunkter bliver, øh, det kan vi skrive hernede, vi vil lige have noget tekst, sådan, skæringspunkter, med, øh, og i det her tilfælde, så er det så, øh, x-aksen, nogle gange kan man også kalde det første aksen, er, og så kan vi så sige, minus 2,67, 8, 8 0 og 18,08,0. Så det er skæringspunkterne med første aksen. Med anden aksen gør man fuldstændig det samme. Vi finder første koordinatfunktionen for første koordinaten og sætter lige 0. Det giver så 0 i det her tilfælde, så sætter vi ind, og så ser vi så, at vi får et skæringspunkt med y-aksen, der 0,2, og vi lægger mærke til, at x-værdien er 0 som den skal være. Og skæringspunkt med anden aksen er 0,2. Sådan. Så det vil være, hvordan man fandt de her skæringspunkter. Vi lægger mærke til, at vi løser i virkeligheden bare først og anden og sætter så svaret ind. Så det her kunne selvfølgelig også være en opgave, der kom øh, uden hjælpemidler. Så ville det nok være nogle ligninger, så var en lille smule lettere at løse, øh, eller ikke lettere at løse, men <coughs> gav nogle pænere svar, så det var muligt at regne videre. Man skal være opmærksom på, at man skal jo regne videre med sine svar, så, så derfor ville det give god mening, hvis det var forholdsvis pæne tal. Det var det, jeg ville fortælle om i den her video her. Tak fordi I lyttede med.